tredje, vi skal lege. Åh, for helvede. Åh, vi skal til at lege. Vil du starte? Mine damer og herrer, velkommen. Velkommen til en helt ny dag. Vi havde en god dag i går, og i dag tror jeg bliver også en ren hyggedag i dag. Jeg var lidt bedre, synes jeg. Nej, vi havde måske håbet lidt på, at vi kunne komme ud og bade i dag i stedet for, men det kan vi ikke, tror jeg. Men uanset hvad, så skal jeg i hvert fald have sådan et badebad. Sådan lige blive lidt ren og få noget nyt tøj på, tror jeg. Og måden det fungerer på herude, ja, det er lidt mere i den primitive afdeling. Så lige en saloon her. Åbne op. Så er det simpelthen herinde, man bader. Det er i varmvandsbeholderen, det vil sige herinde. Når det her varmt vand det er brugt, så er der ikke mere varmt vand. Så hedder det kold vand. Så det gælder om at være sådan forholdsvis hurtig, når man tager et bad. Og derudover, så er det som om, når man har taget et bad eller skal et bad, så er der lige lidt naked walking her. Meget hyggeligt. Ej, altså det er primitivt, men godt. Når vandet varmt, det varme vand er brugt, ikke også? Ja. Hvor lang tid går det så, før der er varmt vand igen? Ej, den er rimelig hurtigt til at fylde op, så. Okay. Men jeg tror, du skal lige, at det skal være en halv time. Ja, ja. Jamen, ja. Det er ikke, fordi jeg vil bruge det varme vand. Det er bare for at høre. Ja. Og jeg forresten, hvis I ikke lige så i går, Camilla er ved at lære at hækle, eller hun har sådan, så småt lært at hækle. Fanny, jeg må godt skat. Nej. En med sig. Åh, jeg kan mærke, jeg lige skal have rykket den her bagud, ellers kan Jonsen ikke være her. Men det er ikke dig, der... Nej, det er det ikke. Det er det nemlig ikke, nej. Vi har lige lånt bilen. Vi skal lige over og hente noget i... Fakta eller Rema. Ja, jeg tror, det bliver Fakta. Så lige får hentet noget ind til her senere, så kommer min mormor og morfar lige hurtigt på besøg og siger hej. Fordi jeg tror, de spiser aftensmad også. Ja, når jeg spiser aftensmad, så... Ja, så... Og mit hækling, ikke også? Kom, sig det. Kom så. Det går fucking godt. Yes. Yeah. Der går ikke så lang tid, som, altså, som vi havde regnet, som jeg selv havde regnet med. Hvad så? Kan du se det her blå mærke, Jonas, som han har fået? Kan se det? Kan jeg det? Lige her. Nej, jeg tror faktisk ikke, der var andet. Jeg tror bare, vi skal til at hjemme af. Jeg tager den her vej. Hvad var det, vi skulle kigge? Noget mel? Finaks mel? Jo. Det synes jeg ikke, jeg kan se noget. Vi kan også være der på den anden side. Vi kigger. Så blev der handlet lidt ind. Mad fint. Og så er det jo, at i dag bliver ja, en af de lidt måske kedelige vlogs. I går var jeg god til at få filmet en masse, men i dag, der kommer ikke rigtig andet, tror jeg. Nej. På grund af min mormor. Morfar kommer også bare, fordi vi er ude med min mor, og vi er derhjemme hele dagen. Har vi et eller andet, vi kan fortælle? Jeg er 29 uger hen i dag. Så 11 måneder tilbage. 11 måneder? 11 uger, sorry. Jeg kan godt sige, at det skal ikke være kommet af. Nej, sorry. 11 uger. Ikke. Så det vil sige, lige godt og vel. 2 måneder faktisk. Mm. Så vi nærmer os snart, så det er... det er godt, det er godt, det er godt, det er godt. Åh, gå. Jeg kan ikke huske, om jeg fortalte det her, men herinde i det her forsamlingshus, der er lige herinde, der holdt vi min lillebrors konfirmation. Og der er heldigvis blevet fiffet lidt op for tingene. Dengang vi holdt fredskonfirmationen, der var det hele lokalt orange. Ikke det pæneste, men hvad fanden, det var hyggeligt, og det gik. For lige nede af skovløgn og skrald, hernede i containerne, det skal man, når man har skraldepose, så skal alt affald derned. Men her om en time, der kommer min mor og morfar, og så... shit, det var lige en bøvs. Og så er det ellers bare dømt hygge, familiehygge faktisk. Og husk, hvis der er nogle spørgsmål på et eller andet tidspunkt, bare er I. I er altid velkommen til at smide dem ned i kommentarfeltet. Og så skal jeg nok sørge for at få smidt dem af ind i videoen. Har I spørgsmål, så bare hele tiden stille dem. Så hvis der lige pludselig er nogle tidspunkter, hvor
Ja, hvis der ikke er så meget at lave, så hiver jeg bare lige spørgsmålene frem, og så svarer jeg på dem. Eller svarer vi på dem, hedder det. Fyrløs. Alt har jeg fra hjertet. Kom frem med det, så skal jeg nok sørge for at i hvert fald gemme spørgsmålene. Og så skal jeg nok svare på dem undervejs. Goddag. Nej, det er Tony. Tony, han er syg. The question of the day. Er det her frækt? Er det noget, I finder tiltrækkende, det her? Gør du det? Ja. Fedt, mand. Vil I ikke lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tænker om sokker i klipklapper eller sandaler? Er det et hot or not? Hilder du af det? Yes, jamen du kigger bare. Jeg fatter hat og briller, hvad der sker der. Det er en regn, der heller ikke noget med. Nå, men held og lykke. Jeg kommer nu. Jeg skulle lige snakke med Frede. Ja, så blev vi alligevel samlet hele flokken nærmest. Som du kan se, så var min bedtbror Frede der. Og så min mor og morfar har også været der. Vi nu, eller de er her stadigvæk, hedder det. Jeg tror ikke, jeg går længe for det smutter. Men vi har i hvert fald fået aftens mad. Det var lækkert. Lidt af hvert, sådan lidt rester. Men vi blev med det. Og nu er vi lige ned på fælles sidstur. Fred, vi skal lege. For helvede, det. Vi skal til at lege. Vil du starte? Jeg tænker, du tager den her på, bare lige for, at det går nemt. Nej, Fred. Det er bare røv og nøgler lige til at starte med. Det er der tilbage på. Jamen, det er da godt klar over, men nu starter vi sådan her. Skal vi sidde på den her, og så bare se, om vi kan vælge kejlen derovre? Kan vi lave et eller andet? Ja. Vi kan også sige, når den er helt tilbage, så skal bare finde ud af, hvad nummer vi har. Gør du alt sådan her? Det er pisse smart der. Total nostalgi. Jeg tænker ikke, der er tid på. Shit, mand. Det var godt skud. Damn. Shit, mand. Hvis jeg ramte de to første skud. Du er vatten. Er det en rund til, eller tager vi med at tage det vildt nu? Nej, det er vildt. Altså, bare lige på. Ja, det kan man godt kalde det. Det er kun lige os, der gør det. Peace out for dig. For os. Peace out.